Mundtlig modul 4 af Nicoline. Jeg skal forklare om 3 eksempler på bindinger. Vi starter med de 2 kloridatomer. De har hver et tal i elektronsnegativitet på 3 minuser. Jeg får 0, og det betyder, at det er en ren kovalent binding, der er upolær. Eller upolær. Polær. Jeg har nedenunder har jeg et hydrogen sammen med klorid, og det danner en tallene er 3,0 minus 2,1. Jeg får 0,9, og det er en kovalent binding, der er polær. Og den sidste jeg har er en ionbinding. Kloriden har taget natrons ene elektron og har overvægt af minuser og bliver derfor til klorid minus, og det vil sige, at natrium bliver så til plus, fordi der er overvægt af plusser. Og det er de villige til at gøre for at opfylde oktetreglen. Så er jeg kommet til den næste del af opgaven, hvor jeg skal fortælle, hvad de her stoffer hedder, og hvordan bindingerne er, og om de er polære eller upolære. Jeg starter med CO2. Jeg har kaldt det for carbondioxid. Deres tal hedder 3,5 minus 2,5 bliver 1, og det er en dobbelt kovalent binding. Bindingerne i selve molekylet er polære, men molekylet som helhed er upolært grundet opbygningen af det er symmetrisk og lineært, så derfor er det upolært. Den næste er NH3, også kaldet ammoniak. Tallene her hedder 3,0 minus 2,1. I elektronsnegativitet bliver så 0, eller forskel bliver så 0,9. Det er en kovalent binding, der er polær. Det der også er med det er, at eksemplerne heroppe viser PM er afstanden mellem molekylerne. Her er det en stavsmodel og en kalotmodel. Hernede forklarer de noget om molekyleopbygningen i deres tredimensionelle form med afstanden 101,7 pikometer. Den stiplede betyder, at bindingen går bagud. Pilen betyder binding fremad, og graden er 107,8, og det er bindingsvinklen, og det gør, at den ikke er så høj. Og oppe over her kan man se det elektronpar, der ligesom er ekstra. Og det er derfor, den er polær. Og det var min havn.